Chef. Okay, så største værdi, det er 300 kroner. Mindste værdi, det er 0 kroner. Så har vi variationsbredde, det er på 300. Og så har vi typetal, det er på 35. Fordi der er 4 fra klassen, der har brugt 35 kroner. Ja, og så har vi andre. Så har vi første kvartil, det er 35. Og medianen i vores observationer, det er 55, som vi kan se herover. Og tredje kvartil, det er 141,25. Ja. Og så har vi et middeltal, som ligger på 81,3. Ja, og så har vi jo, kvartil afstand 102,5. Og så har vi variansen, der ligger på de 3.878,97. Og standardafvigelsen på 54,31. Ja, så har vi også nogle diagrammer, og vi har et pindediagram her, hvor man kan se herover, hvor mange der har det. Og så i intervallet fra 0 til 35, der kan man se, der er 7, og det samme med de næste intervaller. Ja, og så her til at starte med, så kan vi så se hyppigheden, som egentlig bare viser, hvor mange gange de her beløber, de går igen i vores observationer. Og så har vi så frekvens, hvor vi kan se, at det første det er 0,32, og så går den så bare videre og højere op, så det ender med at være 0,05. Yes. Og her så har vi så summeret frekvens, hvor at, vi så kan se, at det ender med at blive 1. Ja, og vi har også et boxplot, som man kan se herover, hvor at mindsteværdien det er den her streg, og størsteværdien det er den her streg, og så kan man se, at medianen det er den her streg her i midten, og så ligger 35 her ved den her streg, og 141,25 ligger ved den her streg. Ja. Og så kan man se tabellen herover for boxplottet. Ja, Meget fint. super godt. Og vi har taget det lidt i en forkert rækkefølge. Du har Ja. forhåbentlig ikke stoppet videoen, fordi at Albert han skulle til læge, så vi blev nødt til lige at gøre den lidt. Vi har haft lidt Ja. tekniske problemer. Så yes, men Adios, amiga!